Så dum kan man kraften ikke være, det kan man ikke. Ja, der er regnet med, det var blevet betalt. Jeg har ikke mere game time, jeg er 9 år, jeg kan ikke spille mere til min mor. Hallo, tomme flasker. Nej, hvor er det dårligt. Jeg synes det er godt, Lius. Nu er det overgået mig dumt. Der er jo ikke noget dumt i det. Jeg tror, de plejer altid at trække det før. Ikke her den 18. Er det ikke dumt for en officer, som er i gang med at arrangere noget? Shut up. Shut up. Nå, så må jeg håbe, jeg får de penge i banken i morgen. Hvad var det, du skrev først, freak? En already der. Ej, hvor er det fucked. Plus minus. Ej, men for satan. Ja, han bliver helt træt. Jeg kan slet ikke... Ja, det er ikke gået op for mig endnu, det der. Jeg ved ikke lige, hvad... Min hjerne, den skal lige compute først. Do not confuse. Ej, hvor er det dumt, mand. Har du ikke en Mastercard eller et eller andet? Nej. Kan du ikke låne det brød? Hvad har du? Har du et bankhævekort eller noget, ligesom i gamle dage, sådan en bankbog eller et eller andet, hvor de stempler eller sådan noget? Ja, tak. Ja. Nå, det er ikke så meget, der går. Nej, jeg har sagt til dem, det ikke bliver til noget. Så. Ej, må være du ringe, du er. Bro, du skal bare tie stille. Du gad ikke engang afsted alligevel. Men havde jeg ikke taget en forholdet, det tror jeg nok lige, jeg havde, som jeg gjorde i går også. Det kunne bare ikke Jeg har mærke. fucking ingenting, jeg skal bruge i MSV. Nep. Jeg sidder Sådan er på det, fucking Wint. 494 i item level, mand. Hvad fanden skal jeg bruge i MSV? Men i det mindste, det render med game tid ikke lige ud lige pludselig klokken 7:30, når man skal til at raid. Det er jeg glad for. Og win. Game times, det er for sådan nogle børn, der er fra 7 år eller noget op til 15 eller noget, måske. Nå, så vil jeg bare få volden ud. Og slå mig selv ihjel i det her forfærdelige snestorm. Nej. Hvad så, Wint, har du også optaget den her samtale? Nej, du har jo været fed. Lige nu der mangler jeg en af de knapper, som jeg kunne bruge i det gamle guild, hvor man kunne ændre note på folk. Det kunne man godt bruge på Mads, synes jeg. Stedet som game time slacker. Noget af den stil. Vi fik altid en dumme note, hvis der var et eller andet. Ikke, Peter? Fedt. Noget Kender jeg ikke noget til. Okay. Hvad du laver, Peter? Det kan jeg ikke huske. Det var bare, når han kom med nogle... Der var vist en blondie pige, der var en morstreng, og der var lidt af hvert. Nå, ja. Men den med morstrengen der, den holder bare ikke i retten. Det ved du selv, og det ved Mads. Men nogle af, da du boede hjemme, Peter, der var der godt Peter, nok han er lidt. morstreng. Peter, han er fandme morstreng. Lad os bare sige sådan, det det var han ikke i går. Heller ikke i går. Nej, det skulle vi vist ikke vide.
Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Kom videre med dit liv, knægt! Jeg bliver kraftet med nag, for det der, det er bare så stor en fuck up, at det burde man bare høre for resten af livet, det der. Ja tak, jeg skal nok mindre om det. Det får man være en freak, der ikke kan finde ud af sin stance og alt muligt. Det mindste har en game time. Oh my god! Jamen, jeg troede, jeg stod på kanten. Ja, det skete en gang eller et eller andet. Det er så det mindste fuck up. Der kan jeg jo resurrect og så gå ind igen. Kan du måske lige resurrect når game time her komme ind igen, eller hvad? I morgen kan jeg måske. I morgen kan jeg måske. For penge i morgen! Hold kæft, hvor er det dumt. Bjarke! Ja! Men vi jo, mand. Altså, nu sætter jeg rate op af achievement run. Jeg sætter det hele op. Kæft, hvor får du lov til at høre for den der lang tid, når vi rater næste gang, mand. Nøj! Jeg er slet ikke Er det sådan en kommentar som den, jeg skal se frem til næste hver gang vi skal raid? Hvad så vi jo? Har en husk på game time? Det tror jeg, du skal Ja. Nej, Har du vi spørger, spurgt din mor efter, om du har råd til game time? har du fået penge af banken? Jesus Christ. Og næste spørgsmål bliver til Bæk, om han har en i kulissen, der kan overtage. Ja.